beslutning at gå fra mit band, som jeg selv har bygget op og ligesom lagt hele mit hjerteblod i. Den følelse, som vi havde som band, den findes ikke længere. Jamen, jeg kan jo ikke sove. Jeg tænker jo over det hele natten. Det, der er anderledes denne gang, det er jo, at jeg kommer til at stå helt alene som chefen. 2017 bliver mit år, håber jeg. Carl Emil slår op mandag 21.30 på DR3.